Hvis du bruger Googles Chrome browser og nogle gange har brug for at søge efter et billede, så er der nu kommet en rigtig smart genvej til at lave de her billedsøgninger. Jeg vil komme med eksemplet her med en af mine egne billeder, som jeg ved er blevet brugt mange steder, men det kan altså bruges på alle billeder på nettet. Det man gør, det er ganske enkelt, man surfer rundt i Chrome, som man altid vil gøre, og så har man et billede, hvor man gerne vil se, er der andre steder på nettet, hvor det her billede er. Det kan også være, at man dermed kan finde ud af, hvem det er, der er på billedet, eller hvad det nu skulle være. Jeg højreklikker ganske enkelt på billedet, og så kan jeg nu vælge søg efter dette billede på Google. Jeg klikker der, og så kommer der en liste over alle de forskellige sider, der bruger det billede. Hvis vi går ind på det her, så kan vi se, at ganske rigtigt her ligger billedet. Så nemt kan du altså, hvis du bruger Google Chrome, søge efter billeder i Google.